Det vi skal igennem i dag, det er lige en kort præsentation af Frederik og jeg. Og så vil vi give vores take på udfordringsbilledet på anbringelsesområdet i dag. Og så vil vi gerne uddybe lidt om den metode, vi har anvendt på Fonden Phoenix, der hedder RUN. Og samt vores opdagelser omkring, hvilke muligheder der er med en digitalisering, hvor vi mener, at man gennem en væsentlig større gennemsigtighed faktisk både kan styrke fagligheden og hente økonomiske gevinster. Webinaret her, det er sat til klokken 3, men både Frederik og jeg, vi bliver hængende, hvis der er nogle spørgsmål, eller som jeg sagde indledningsvis, så er der mulighed for at hoppe på de 2 webinarer, der er i næste uge. Hvem er jeg? Jamen, jeg har været i området de sidste 20 år, og har blandt andet haft en konsulentvirksomhed, der har beskæftiget sig med resultatdokumentation. Jeg er medstifter og faglig direktør i Fonden Phoenix, som er en non-profit fond, social fond, som nu har 7 afdelinger i Jylland. Og så er jeg medstifter af Life Excite, som vi kommer til at høre lidt nærmere om. Og så har jeg en datter med en nedsat funktionsevne. Så hele det her område her, det er faktisk noget, der ligger mig rigtig nært. Ja, tak. Og jeg hedder Frederik Søndergaard Jensen. Jeg har 20 års erfaring med digitalisering i Danmark og i udlandet. Og jeg har særlig fokus på at etablere et troværdigt beslutningsgrundlag, om det så er kvantitativ eller kvalitativ data, der er indsamlet. Altså jeg synes, det her er vældig spændende. Og så som måske mange af jer også er forældre til teenager, som er helt interessant. Det tror jeg aldrig, man er helt fuldt uddannet til at håndtere. Men Henrik, tilbage til dig. Super. Hvad er det, vi vil med det her webinar? Jamen dels så synes vi faktisk, at vi gerne vil præsentere RUN, både til inspiration og vidensdeling, for vi kan lige så godt dele de gode oplevelser, vi har på området. Så vil vi gerne tage jer med på vores resultatdokumentationsrejse, hvor vi nu har opdaget helt nye muligheder ved at digitalt understøtte vores metode. Så er vi faktisk også på udkig efter flere samarbejdspartnere til et aktuelt projekt, vi har, hvor vi gerne vil evaluere både de direkte og afledte effekter ved at digitalisere anbringelsesområdet. Og der er mange. Og så vil vi gerne tilbyde interesserede kommuner og anbringelsessteder og kollegaer en uddybende præsentation i forhold til de perspektiver, der kan være, i forhold til noget sparring, i forhold til de resultater, vi er kommet frem med, samt at være med til at videreudvikle på de idéer, vi har. Alt sammen satser vi på, at vi når på den her time her. Udfordringsbilledet i Danmark, det er jo, at der er cirka, ligesom Christian her, så er der 14.000 børn og unge, der desværre har brug for at blive anbragt uden for hjemmet. Det betyder, at kommunerne hvert år bruger 18,5 milliarder kroner på det her område. En gennemsnitsanbringelse alene på leverandør, det er 1,2 millioner kroner om året. Og anbringelsestiden for de anbragte, det er 3,5 år på døgnanbringelser og opholdssteder, og 6 år i gennemsnit i plejefamilier. Vi har kigget lidt på udviklingen de sidste mange år, og det går den forkerte vej. Kommunerne har sværere og sværere ved at håndtere de udgifter, de stigende udgifter, der er. Og det er enormt svært at afdække, hvilke steder, der virker bedre end andre. De sidste mange år, som sagt, så har antallet af anbringelser været faldende, hvis du ser bortset fra de sidste 2 år. Og anbringelsesomkostningerne, de stiger og stiger. Og det tror jeg, alle jer, der sidder i kommunerne, kan genkende til, at det er enormt svært at holde sig inden for de rammer, der er afsat på det sociale område. Anbringelsen, hvordan man anbringer, jamen der er der rigtig, rigtig mange, der anvender plejefamilier, og kun færre, der anbringer døgnanbringelser og opholdssteder. Vi har været nysgerrige på at afdække mange af de unge, og vi har læst rigtig mange interviews i forhold til, hvad er det, som de unge synes, der går galt, i forhold til, hvorfor resultaterne de udebliver. Og de 5 sådan gængse
flest udtalelser, det er faktisk, at de oplever, at der er en utrolig stor udskiftning blandt socialrådgivere, og at ofte så er det en ny socialrådgiver, der dukker op til de der statusmøder, der er. De har også en oplevelse af, at de voksne, der egentlig er sat til at passe på dem, de ikke forstår lige netop de udfordringer, de har. Og så er der faktisk også desværre situationer og historier, hvor at de voksne faktisk behandler de anbragte dårligt. Senest hørte vi jo desværre i Operation X, at der stadigvæk er nogle brodne kar i vores branche. Mange af de unge, de kan ikke forstå, hvorfor de skal bo der, hvor de er, så længe som de er. Og det er egentlig et perspektiv, som vi også deler til dels. Fordi jeg mener, at man godt kan kigge på måden, vi bruger anbringelsen på. Og jeg tænker også, at vi kan kigge på, at hvis vi bruger dem mere hensigtsmæssigt, så kunne man også godt kigge på anbringelsestiden i forhold til i hvert fald særlige døgninstitutioner og opholdssteder. Der er rigtig mange af de unge, der oplever, at det faktisk ikke er rigtigt, det der bliver skrevet om dem i de statusrapporter. Og det kan der være mange grunde til. Vi kan godt få øje på, at det er jo os som opholdsstedsledere, der laver en selvevaluering på, om vi selv synes, vi gør det godt. Og det er jo unægteligt ikke den mest optimale position at være i. Medmindre man har en rigtig, rigtig høj integritet i forhold til, hvis at man er lidt udfordret på økonomi, så kunne man jo godt frygte, at der bliver fiflet lidt med nogle af de her tilbagemeldinger, sådan at man lige, i hvert fald at den unge ikke skal videre i forløbet, eller at man skal reducere anbringelsestaksten. Det er selvfølgelig naturligvis kun en antagelse, og jeg håber selvfølgelig ikke, at det er noget, der er gængs. Den sidste er også væsentlig, fordi der er rigtig mange unge, der kommer i en position, hvor de faktisk ikke tør at fortælle, hvad det er, de oplever på daglig basis. Der er rigtig mange kommuner, der har uddannet deres rådgivere til rigtig dygtigt at komme ud og tage deres børnesamtaler. Men desværre er der en del unge, der sidder i en klemme, fordi at de voksne, som behandler dem dårligt, jamen de er der hver evig eneste dag. Og de unge har egentlig en generel oplevelse af, jamen sandsynligheden for, eller risikoen for, at den rådgiver, der nu sidder og har en børnesamtale med mig, jamen hun er her ikke næste gang. Men så sidder de faktisk og har udtalt, at så laver de sådan en cost-benefit-analyse i forhold til, jamen en overlevelsesstrategi, der hedder, jamen det dur nok ikke, at jeg fortæller, hvad der helt reelt sker, fordi så kommer der rigtig mange hårde konsekvenser, og sandsynligheden for, at den rådgiver, jeg fortæller det til, hun ikke fortæller det videre, den er desværre også til stede. Så der er nogle helt grundlæggende ting her, som de unge selv peger på, at vi i hvert fald skal være opmærksom på, os der arbejder inden for området. Eksempelvis har jeg lige taget en døgninstitution, Dalgården, som eksisterede tidligere i Aarhus Kommune, og det er egentlig tiltænkt som eksempel. Jeg ved også, der var rigtig dygtige pædagoger på Dalgården, men det er egentlig bare som en case. Dalgården, den var godkendt til 28 børn og unge. Og hvis vi tager udgangspunkt i hvad de blev skrevet i aviserne, så lige pludselig fandt man ud af, at der var faktisk nogle af pædagogerne, der behandlede de her børn og unge rigtig, rigtig dårligt. Og det er desværre noget, der er tilbagevendende, at der kommer nogle rigtig, rigtig trælse historier op. Og senest i Operation X har vi jo hørt, at det stadigvæk forefindes. Økonomisk set, jamen så har vi de 1,2 millioner kroner, som en ung koster per år. Og der var så 28 børn. Så kommunerne, de bruger egentlig omkring 33,6 millioner kroner hvert år på netop det her anbringelsessted, uden egentlig at vide reelt set, hvad der foregår. Vores påstand, det er, at havde de haft et digitalt device, hvor man kunne kommunikere uden om dem, der tjener penge på det, eller uden om dem, som ikke behandler dem ordentligt, så kunne det her muligvis være undgået. Vores påstand i det her, det er faktisk, at med en større grad af indsigt og en høj trivsel og et hurtigt overblik, så kan man faktisk også godt skabe en bedre økonomi. Det her, det er jo anbringelsestrappen, som alle jer i kommunerne kender rigtig godt, og vi har egentlig lagt de omkostninger, der er forbundet med de forskellige indsatser i bunden.
Vores lille humoristiske bud på det her, det er, at det handler i høj grad om at komme ned af indsatstrappen, men det kræver, at man har den rigtige indsigt, at børnene de trives, og at man har et nuanceret og et validt overblik. Vi har arbejdet med resultatdokumentation i Fonden Phoenix i rigtig, rigtig mange år, og vi har testet den, både med mange af vores unge, det lyder så vildt, men rigtig mange af vores unge har været med ind over udviklingen af Run. Vi har haft rigtig mange af vores medarbejdere, der har givet deres besøg med. Vi har haft rigtig mange socialrådgivere, og vi har haft psykologer, og vi har haft forskere med ind over. Det har fungeret i rigtig mange år i en analog form, så hvor I kan se ligesom her på billedet, hvor at, der er en dialog med den unge i forhold til, hvor den unge ser sig selv. Run er egentlig bygget op ud fra ICS-systemet, som jeg vil komme ind på senere, hvor der er en høj grad af fokus på den unges trivsel, og så måler vi egentlig på den unges selvhjulpenhed. Vi arbejder meget med den visuelle resultatdokumentation, og samtidig med, at den unge også får en visuel selvevaluering. Måden det er bygget op på, det var egentlig, at vi igennem vores rejse har fundet ud af, hvordan er det, vi skal lave noget resultatdokumentation, som giver mening for alle dem, der egentlig er omkring den unge. Og vi fandt egentlig frem til 4 væsentlige pointer i forhold til det her. Det ene, det er, at der skal være en fælles referenceramme. Det vil sige, at vi skal tale det samme sprog. Der skal også være en fælles forståelsesramme i forhold til, hvad er det, vi dømmer ud fra, eller bedømmer ud fra, og måler ud fra. Og der skal egentlig også være et fælles udgangspunkt for anbringelsen, og for de anbringelsesmål, der er. Sidst så fandt vi ud af, at den visuelle del, hvor vi arbejder med billeder og symboler, det har en rigtig, rigtig stærk betydning, og en god betydning for særligt rådgiver og for de unge. Vores fælles referenceramme, der valgte vi at bruge ICS, som I nok alle sammen kender. Og grunden til det er jo blandt andet, fordi Dubo jo opererer med ICS-terminologi. Så det der med, at når kommunen jo egentlig anbringer ud fra termer fra ICS, så tænkte vi, jamen så ville det mest åbenlyse jo også være at referere tilbage til kommunerne i forhold til samme termer. Vi var også på, jeg ved ikke om det er 76 nu, kommuner, der bruger Dubo. Jeg tror faktisk, den er højere nu. Og det var selvfølgelig også i forhold til Fonden Phoenix, at vi ville være en så god samarbejdspartner til så mange kommuner som muligt. Så selvfølgelig vil vi prøve at imødekomme de fleste kommuners behov. I forhold til vores skaleringsmuligheder og kunne indhente information fra andre lande, så er vi også optaget af, at ICS faktisk er udbredt i 23 andre lande end Danmark, hvilket giver et enormt perspektiv. Men det vender jeg tilbage til. Og selvfølgelig videnskabsteoretisk, så tager det afsæt i den systemiske tankegang. Altså det vil sige, at når man arbejder i et område af de her ICS-termer, men så påvirker det naturligvis andre områder omkring barnet. Der er rigtig mange, for eksempel amerikanske metoder, som har en mere lineær tilgang til deres teoretiske fundament i forhold til, at man først fikser A, og når man er færdig med A, så går man til B, og så går man til C, uden man egentlig sådan helt nuanceret forholder sig til, at A, B og C faktisk har en påvirkning. Så derfor var det egentlig ret nemt for os at vælge ICS. Det vi har gjort i Fonden Phoenix, det var, at vi skulle finde noget at måle på, som gav mening for alle 98 kommuner. Og det var egentlig som sådan både en svær og nem opgave. Men det vi egentlig kom frem til, det er, hvad er det vi egentlig alle sammen arbejder med i forhold til de her unge her? Jo, det er jo, at de unge skal være mest muligt selvhjulpen. Så derfor var det egentlig ret nemt, at vi vurderede, at det må også være det, der vil give mening i et metaperspektiv i forhold til, jamen hvad er det, vi går ind og måler på? Vi går ikke ind og måler på, hvilken metode eller hvilken daglig indsats. Nej, vi måler egentlig på et overordnet siden, hvor selvhjulpen er den unge, ud fra de her ICS-parametre, som vi har sat ind. Og vi har selvfølgelig understøttet det med en visuel forklaring, sådan at de unge, som mange af de unge, både forældre og unge, vi samarbejder med, jamen de har det lidt svært bogligt, så derfor er det vigtigt, at der er en visuel understøttelse af det, vi snakker om, og det vi måler på.
Den tredje ting, som vi fandt ud af, der var ret væsentligt, det var, at det var vigtigt, at vi alle sammen havde et fælles udgangspunkt for anbringelsen og de anbringelsesmål, der var. Og det vi kan se her, det er egentlig, at vi har brugt et spindelvæv-diagram, hvor at vi først efter 3 måneder i Phoenix, så afdækkede vi, hvor er det, vi oplever den unge i den kontekst, den unge er i nu. Fordi der er rigtig mange rigtig gode beskrivelser fra kommuner, der er rigtig mange udredninger, der er rigtig mange beskrivelser fra tidligere anbringelser, men vi vurderer, og vi oplever egentlig, at de tit ikke er så retvisende, fordi at vi er jo mennesker, og vi ændrer jo adfærd alt efter, hvem det er, vi færdes blandt. Så for ligesom at give det mest aktuelle og nuancerede billede af, hvor den unge er, så gør vi det på Phoenix i hvert fald, at efter 3 måneder, så skaber vi et nyt billede og siger, at den unge hos os er her i forhold til de her ICS-parametre. Sammen med forældrene, den unge og kommunen, så går vi ind og tager en snak om, jamen, hvor længe skal den unge så være anbragt hos os? Hvor lang tid skal indsatsen være? Og når vi ligesom har defineret det, så går vi ind og kommer med et bud på, hvor vi tror, at vi kan flytte den unge hen, ud fra det kendskab, vi har til den unge på nuværende tidspunkt. Så det vil sige, at vi har 2 farver. Det vil sige, at den røde, det er, hvor den unge er nu, og det blå, det er faktisk det i fællesskab, vi alle sammen arbejder hen imod. Det vi har oplevet, og det vi har fået rigtig meget positiv feedback på, særligt fra de rådgivere, der er rigtig mange socialrådgivere, som har rigtig travlt, og som har en rigtig stor sagsstamme, det var, at de på meget, meget kort tid, og det kunne I sikkert også se her, at I kunne se, der var mere rødt til højre, end der er til venstre. Det tog jeg lige omkring under, ja, det tog et halvt sekund, vil jeg ikke skyde på. Og det der med at kunne give et billede af, at vi har faktisk en indsats her, som er i en positiv udvikling. Ikke så meget, hvordan der må ledes. Der ligger en statusrapport, naturligvis, der ligger til grund for det her billede her, så man kan altid dykke ned i de forskellige afsnit og blive nysgerrig på at analysere, hvad er det, der er gået godt. Men det der med at visualisere en progression, det skaber bare et langt hurtigere billede af, hvordan det går med den unge. Der kan selvfølgelig også være tale om, at der er nogen, der regredierer. Så vil det igen også være ret tydeligt her, og se, hov, der er mindre rødt herover. Så kan vi lige være nysgerrige på det afsnit omkring den unge. Vi er så en del virksomheder, der gik sammen, fordi vi kunne egentlig godt tænke os at skalere det her. Og vi er et team, der så startede en lille bæks, der hed LifeExcite, hvor vi egentlig vil prøve at tage de gode ting, som vi egentlig havde med erfaringerne med 10 års udvikling på Phoenix, og sige, hvad kunne man så gøre, hvis vi så satte strøm til? Hvis vi digitaliserede, hvilke gevinster ville der så kunne være omkring anbringelsesområdet? Det vi lavede, det var egentlig, at vi tog udgangspunkt i, at den unge skulle være der, hvor viden den var. Alt viden skulle være centreret omkring den unge, og den unge skulle som udgangspunkt have adgang til al den viden, der var omkring den unge. Det vil sige, at den unge havde adgang til sin egen handleplan. Han kunne se, hvad pædagogerne skrev om den unge. Og det samme kunne man egentlig give adgang til familien. Familien kunne være med til at læse noget af det, der skrev. Vi oplever for eksempel, at der er rigtig mange familier, som har det lidt anstrengt med systemet, når vi skal til at samarbejde med dem. Og vi bruger nogle gange en del ressourcer på at konfliktnedtrappe, i stedet for egentlig at fokusere på den unge. Så det vi egentlig havde tænkt på, det var, at vi ville lave en cloud-baseret adgang, hvor at den unge havde sin helt egen app, som blev personaliseret, og hvor der var mulighed for forskellige funktioner. Blandt andet er der indtænkt en alarmfunktion, hvor at den unge på daglig basis tilbagerapporterer, hvordan den unge har det, i forhold til nogle ret simple trivselsspørgsmål. Der er også tænkt noget real-time feedback til dem, som nu har adgang til systemet. Og det I kan se i skyerne omkring, det er egentlig de tanker, vi har gjort os, hvem der vil have mulighed for at have en interesse i at have adgang til data. Vi har også indtænkt, at man kunne hjælpe for eksempel plejefamilieområdet, hvor at de faglige
de faglige krav ikke er helt så høje som ved de mere standardiserede anbringelser. Her kunne man egentlig hjælpe plejefamilieområdet til at lave nogle ret kvalificerede og faglige tilbagemeldinger igennem spørgsmål, der alle sammen er tilknyttet til ICS. Sidst, hvis man så har den her app, og man kan indhente de unges, hvordan er det, de unge selv synes, det går, og hvor langt er det egentlig, den unge har udviklet sig på en given tid, så vil man lige pludselig kunne indsamle rigtig meget interessant anbringelsesdata på tværs af kommuner. Fordi det vi egentlig har været i dialog med Socialstyrelsen omkring, det er egentlig også, at der mangler noget viden omkring, hvad er det, der virker, og hvor er det, der virker bedre end andet. Og det vil man kunne have mulighed for her, fordi at det er meget, meget nemt at skalere ud, og man kan egentlig få nogle ret valide tilbagemeldinger og feedback fra den unge selv. Tankerne med de forskellige skyer, det skal siges, at vi har ikke realiseret alle skyerne endnu, men det var egentlig på tegnebrættet, at holde det op, hvor kunne man egentlig lave noget øget sammenhæng i forhold til de indsatser, og man kunne lave en rigtig, rigtig god tværfaglig indsats og et tværfagligt fokus ved at skabe alt viden og alt datagrundlag omkring den unge. For eksempel senest har Socialtilsynet jo fået lidt på puklen ud fra de her Operation 6-undersøgelser, og det er også rigtigt, at Socialtilsynet jo egentlig kommer ud og baserer rigtig, rigtig meget af deres vurderinger på få besøg, og det kunne man egentlig godt kvalificere ved at give dem noget adgang til noget relevant data, hvor de egentlig selv kunne komme ud, eller selv have adgang til det, de har brug for at vide. Civilsamfundet er også en af de spillere, vi har indtænkt i forhold til, jamen det kan sagtens være, at der er en træner nede i idrætsklubben eller et eller andet, der skal have en lille adgang eller en brugerdefineret adgang til den unge, sådan at man kan vidensdele omkring nogle ting her, sådan vi i højere grad kan indtænke civilsamfundet som en medspiller på de her indsatser her. Psykologer, lærere og andre eksterne kan jo være koblet på i en given tid, når det selvfølgelig er relevant. Og på den her måde her er systemet egentlig tænkt ind til, at det kan være totalt transparent på alt, hvad der foregår, og man kan egentlig afdække, hvem det er, der har været inde og kigge på den unge, i hvilken tid og hvornår. Hvilket jo giver en GDPR-mæssig helt nye og væsentligt bedre forudsætninger for at overholde den del. I forhold til inddragelse, så kommer Barnets Lov jo også her per 1.1., som har rigtig, rigtig meget fokus på, hvordan vi i højere grad inddrager barnet og barnets stemme i indsatserne, og i højere grad får snakket sammen med familierne omkring indsatsen. Og det vil det her i høj grad kunne understøtte. Vores formål egentlig ved at digitalisere, det er egentlig at skabe en langt større gennemsigtighed på det her område her, hvor der er et meget bedre overblik, sådan at kommunerne og også pædagogerne omkring den unge har et mere oplyst beslutningsgrundlag. Selvfølgelig også at involvere den unge i sin egen udvikling, i sin egen sag, og derigennem skabe væsentligt mere tillid og meningsfuldhed i behandlingen. Meningsfuldhed og tillid, det er fundamentalt for, at vi kan hjælpe de her unge her, eller de tør at lade sig hjælpe. Der skal vi selvfølgelig også fokus på, at vi hele tiden skal have fokus på de unges trivsel og selvhjulpenhed, fordi det er egentlig det, der er fundamentalt for, at de unge de kommer videre og kommer godt videre. Kommunerne vil egentlig ved den her måde at gøre det på, de vil egentlig kunne tilpasse og regulere indsatserne væsentligt hurtigere, i stedet for at de kun får noget data 2 gange om året, så har de faktisk mulighed for at tilgå data på døgntid hele tiden, og det vil egentlig kunne klæde dem på rigtig, rigtig hurtigt i tilfælde af, at der er en ung, som egentlig laver nogle tilbagemeldinger, som er bekymrende, men så vil en socialrådgiver hurtigt kunne tilgå den her unge sag, og det viser jeg lige om lidt, hvordan det er indtænkt, sådan at man ret hurtigt kan berolige nogle forældre, eller sige, jamen hold da op, den her indsats her, den begynder der at gå ned ad bakke, og vi er da nødt til at gøre noget, og på den måde gå i dialog med anbringelsesstedet. Vi har kigget på anbringelsesområdet og sige, jamen man kunne egentlig også effektivisere hele anbringelserne i forhold til at kigge på anbringelsestid. Vi kunne kigge igennem hvis man lavede det her
system så gennemsigtigt, at forældre, at kommune, at der var flere, der sådan kunne være med ind over indsatsen, men så tror jeg faktisk også, at vi som ledere, vi vil have et rigtig stærkt incitament til at opkvalificere vores medarbejdere, sådan de både tænker og taler, og ikke mindst skriver væsentligt mere professionelt og kvalitativt, og dermed egentlig også sandsynligvis behandler de unge, som har brug for hjælp, bedre. Ved at kigge på anbringelsestid, så mener vi også, at der er noget økonomi, der helt klart følger med, fordi at der er rigtig mange udgifter forbundet med døgnanbringelser, og vi har en erfaring med, at det ikke er nødvendigt, at man er på en døgnanbringelse i generelt set i 3,5 år. Tilsynet vil man egentlig kunne understøtte til at blive mere dynamisk, og til at de kunne blive en mere sparende funktion, frem for egentlig nogen, der kun kom og satte røde streger under, hvor det er, der er udfordringer. Vi har haft nogle workshops med nogle socialrådgivere og noget ledelse og chefniveauer på nogle kommuner og sagt, jamen mandag morgen, når socialrådgiveren kommer ind på arbejde, hvad kunne så være med til at give dem et bedre overblik? Hvordan kunne man skabe nogle arbejdsvilkår, hvor det kan reducere den arbejdsbyrde og det stress, som opleves lige nu på rigtig mange socialrådgivere. Det skal lige siges, at socialrådgivere, der blev lavet en undersøgelse af Socialrådgiverforeningen for 1 eller 2 år tilbage, som faktisk desværre viste, at der var over 50% af de socialrådgivere, der sidder og arbejder med vores svageste, de selv sidder med aktive stresssymptomer. Og sygdomsprocenten jo desværre også er forholdsvis høj. Så kunne man egentlig bare kigge på og imødekomme rådgiverne til, at de fik nogle bedre arbejdsvilkår, eller de blev hjulpet, så vil det have en kæmpe effekt. Det I kan se her på skærmen, det er et tænkt eksempel, hvor der er en rådgiver, der logger ind mandag morgen, og man kan se, at der er 2 alarmer, der ligesom er trykket afsted. Rådgiver behøver ikke at handle, fordi handleforpligtelsen ligger jo ved den leverandør, hun nu har bestilt til at klare den her opgave, men der er en advisering omkring, jamen der er faktisk en ung her, der har det svært. Og de rådgiver, der sagde, der ligesom har været med i det her, de sagde, at det ville være fantastisk, fordi at mange gange så oplever de, at de har svært ved at have overblikket over hele sagsstammen. Og nogle gange lige når de tror, de er fri, jamen, så er der en eller anden sag, der kommer ind fra højre, og det stresser enormt. Så tanken var egentlig her, at rådgiveren har fuld adgang til alle de der unge, som de selvfølgelig har, og de kan egentlig se på de forskellige stammer her, kan man se, jamen hvad er det for trenden det sidste uges tid, hvordan har det været der, hvordan bliver det oplevet af den unge selv, hvordan bliver det oplevet af de professionelle omkring den, og man kan lynhurtigt gå ind og læse, hvad der er blevet beskrevet på den unge. På den måde vil man egentlig give rådgiver mulighed for at kunne handle på de unge, der har det allersværest. Og det er jo det også stressforskning viser, at det er faktisk noget af det, der reducerer stress. Det er, hvis at man har en oplevelse af, at man kan få tingene vinget af. I forhold til visitering har vi også været ved at undersøge flere kommuner, og vi oplever, at der er rigtig meget af de visitering, der sker, det er en relationelt båret visitering, og ikke i så høj grad, at det er baseret på kvalitative data. Det vi egentlig godt kunne tænke os at tilbyde alle kommunerne i Danmark, det var, jamen hvis vi havde et system, der egentlig understøttede, at den unge selv kunne tilbagerapportere, hvordan den unge havde det. Man kunne gå ind og måle på udviklingsprogressionen, og man kunne selvfølgelig også se, hvad er det for en takst, som det her givet sted det har. Så kunne man egentlig, når man skal visitere lidt i samme stil, som når man søger på et hus eller et sommerhus, så kan man gå ind og tillægge nogle kriterier i forhold til, at vi har en ung med de og de udfordringer i den og den alder, med det og det køn, så kan vi egentlig lave en ret bred søgning, og det kan selvfølgelig også være geografisk, men hvor man egentlig kan sige, hvor er det de unge så generelt set oplever at have det bedst? Hvor er det, at udviklingsprogressionen generelt har været bedst? Og selvfølgelig, hvad koster det? Fordi det er jo også et væsentligt incitament. Men på den her måde, så vil man egentlig kunne gå væk fra det, jeg kalder pizzametoden, hvor at vi egentlig er baseret kun på ens kollegas kendskab til 2 eller 3 opholdssteder, jamen så er det ofte der, man ligesom får anbragt sine unge, i stedet for at have et større grundlag til
at vurdere ud fra. Og som jeg sagde tidligere, kunne det have været ret interessant, fordi digitalisering, så kunne man jo skalere det ud. Der er 23 lande, der faktisk har ICS-lignende måder at angribe anbringelserne på. Prøv at forestille jer det vidensgrundlag, man lige pludselig kunne få i forhold til en given målgruppe, en given alder, noget problematik omkring dobbeltdiagnoser eller selvskadende adfærd, men så kunne man indhente vanvittigt god data på, hvad er det, der virker, og hvad virker bedre end andet. Jeg var deltagende på KL Social 23, hvor at blandt andet Jakob Kjeldberg, som er en af de deltagere i et ekspertudvalg på socialområdet, og de kom med nogle ret kraftige anbefalinger til, hvordan vi skulle optimere anbringelsesområdet. Og det Jakob og ekspertudvalget de pegede på, det var egentlig, at man skulle have et styrket fokus på fagligheden og resultaterne. Og det vil jeg jo i høj grad pointere, at det vil man kunne med Run i den digitale form. Man skulle skrue op for helhedsløsninger. Og ja, det er der også en rigtig god mulighed for med et digitalt understøttet metode. Man skulle skrue op for den faglige ledelse. Og der mener jeg jo også, at i og med, at man får noget valid data, noget hurtigere data, og man får en større gennemsigtighed, så vil man som faglig leder jo i langt højere grad kunne gå ind og få analysere på, hvor er det, vi lykkes, og hvor er det, vi ikke lykkes. Så mener ekspertudvalget, at man i højere grad skal styrke samspillet med civilsamfundet og erhvervslivet. Og det mener vi jo også, at i og med, at man kan give adgang til træneren nede i fodboldklubben, jamen så vil man egentlig også på den måde kunne tænke civilsamfundet ind i en understøttende rolle i det her. Det ekspertudvalget også slog meget kraftigt på, det er, at de mangler simpelthen noget data om, hvad det er, der virker bedre end andet. Og i stedet for egentlig at gå ind i en diskussion omkring metoder, så har vi egentlig kigget ind på, jamen vi er egentlig lidt ligeglade med, hvilke metoder man egentlig anvender på de forskellige anbringelsessteder. Men det vi er interesseret i, det er, at hvor er det de unge, de trives bedst, og hvor er det egentlig, at man oplever, at der sker en udvikling i forhold til selvhjulpenhed. Så det mener vi i høj grad, at vi vil kunne understøtte med et digitalt system. Sidst så mener ekspertudvalget også, at man skulle kigge på tilsynene i forhold til at give dem nogle bedre vilkår for at lave deres vurderinger. Og igen, ja, lidt ananas i egen juice, så mener vi jo, at det har vi et meget, meget kvalificeret bud på, hvordan man kan skabe et bedre fundament for, at tilsynet kan få noget valid data. I et økonomisk perspektiv, for nu har jeg jo sagt et par gange, at man egentlig godt kunne hente nogle samfundsmæssige økonomiske gevinster ved det her. Vi har kigget på Aarhus Kommune og set, hvor mange anbringelser de har, og leget lidt med tanken om, at hvis man bare kunne reducere en anbringelse med 1 måned per år i den her 3,5-årige periode, hvad man så kunne hente af gevinster der. Og det er ikke fordi, vi har en forhippet måde, at de skal presses igennem anbringelsessystemet, men vi mener bare godt, at man kan lave anbringelser på døgninstitutioner inden for en kortere periode, end der sker lige aktuelt. Vi har blandt andet i Phoenix evalueret på de sidste 6 års anbringelser, og der ligger vores gennemsnitsanbringelsestid egentlig kun på 1,5 år, hvilket jo er markant lavere end landsgennemsnittet. Og jeg er med på, at der er rigtig mange forskellige ting, der kan gøre sig gældende i forhold til det. Men det her er egentlig ting som et økonomisk case, hvor vi har til udgangspunkt i, jamen med alle de her muligheder for en større gennemsigtighed, hurtigere dataflow og mulighed for, at den unge selv har en stemme i det her, så vil man kunne både gribe rettidigere ind, undgå sammenbrud, og man vil egentlig kunne få nogle gevinster derigennem. Men tilbage til Aarhus. Vi har kigget på Aarhus, som på det tidspunkt, vi lavede den undersøgelse her, havde 233 døgnanbragte. Det betyder, at hvis man kunne reducere med 8%, som svarer på 1 måned per år, så vil man i Aarhus Kommune, og nu kalder jeg det en besparelse, det er jo alt efter, hvad øjne man ser på, man kan også sige en gevinst, så kunne de egentlig hente omkring 21,7 millioner kroner om året, bare ved 1 måneds reducering. Ved en uge, så er der
også gevinster. Bare ved 2%, jamen, så er der faktisk også en gevinst på omkring 5,4 millioner kroner per år. Og det her, det er jo for mig, der er uddannet pædagog, så er det ikke økonomien, der er bærende i det her. Men jeg synes, det er værd at tage med, set i lyset af, at kommunerne er så udfordret på den økonomiske del. Hvis man kigger på landsgennemsnittet, jamen så er der omkring 4500 døgnanbragte i Danmark. Og hvis man kunne reducere dem i gennemsnit, bare med en måned om året, jamen så er der 424 millioner per år at hente der. Og hvis man bare meget konservativt tænker, at man kan effektivisere med en uge, jamen så er der stadigvæk over 100 millioner kroner, man egentlig kunne anvende anderledes. Vi er gået sammen med nogle forskellige interessenter i forhold til at lave en evaluering på det her område her og sige, hvilke gevinster kan egentlig være. Og der har vi egentlig fået rigtig mange fine og gode tilbagemeldinger og positive tilkendegivelser fra mange, der egentlig godt kunne være med omkring et projekt, hvor vi kigger på, hvordan digitalisering egentlig kunne være med til at understøtte et bedre anbringelsesområde. Lige nu, for at lave en opsummering, og så er der også plads til noget spørgsmål til sidst, måske. Jamen lige nu, så har vi en digital metode, der egentlig placerer barnet som den allervæsentligste aktør i eget liv, og som i høj grad understøtter de nye tilkendegivelser, der kommer i barnets lov. Det skaber et væsentligt hurtigt overblik over den unges trivsel og progression, og så tilbyder den faktisk en meget GDPR-sikker og dynamisk videndeling mellem kommuner og alle implicerede aktører. Det vil sige, at man egentlig også kan opfange begyndende mistrivsel. Lige nu har vi den færdigudviklede digitale udgave i en version 1.0, og vi er i gang med at teste den på 5 anbringelsessteder. Og de tilbagemeldinger, vi får både fra de unge og pædagogerne, de er meget, meget positive. Så det, vi egentlig også søger, det er sammen med Marselisborg og Herlev, lidt flere pilotkommuner og måske leverandører, hvor vi egentlig på en større skala kan evaluere, hvordan digitalisering kan understøtte bedre og